Hvad er missionen? Vi skal flyve med drone. Jeg var på vej i seng. Nu skal vi flyve med drone. Så kan man ikke gå i seng. Det er langt over mig i sengen. Det er langt over mig i sengen. Men jeg gider godt flyve med drone. Yay! It was finally time to try out our new drone. A drone gives us a fantastic perspective from the sky, showing our surroundings. But even though Mai looks really happy that we didn't crash it, we actually had quite a few problems with it as it kept losing the signal. What a bummer. The next day, our new excited crew members arrived. Welcome to! Hej. Det er fandme heldigt. Spiser vi mig? Det blev til majs pølsemix. Pølser og noget kartoffelagtig salat. Og noget andet salat. Det er rigtig lækkert. Det er en større spørgsmål. Jeg har fået rykket den sådan. Jeg har fået rykket den så meget. 1 millimeter. Anyway. Arbejder. Tilpasser BCD. Okay, okay. Prøv den lige. Kan du? Ja, selvfølgelig kan jeg det. And of course we started with the most important thing. Getting them in the water. So as soon as the BCDs were fitted, we started on the diving. Simon, Sophie and Mai were already certified, but Frederick and Maria were starting from scratch. And then our mast steps were finally mounted, enabling us to climb the mast when sailing in poorly charted areas. Having been in the Azores for a couple of weeks, we hadn't seen much of the island. So we rented an ATV and did a little exploring of the beautiful nature São Miguel has to offer. After hearing about our trip, the crew also went for a little road cruising. After patiently waiting for the welders, they finally showed up and began to remove the old wires. But as the new rail wasn't going to be finished for another few days, we decided to go for a little sail. Nu er vi sejlet hen til en lille vulkan, som vi troede var sådan lidt hvide, men der er her mange mennesker. Ja, der er i hvert fald 13, var det du ser. Så har vi bare herrenice musik, og vi har alle sammen fået styr. Vi kravler op og se. Se hvor flot den er.
laver du til os? Jeg laver tunesalat med æg. Tunesalat med æg? Er du blevet inspireret af nogen? Yeah. Nej. Jeg vil aldrig kopiere andres varer. Det. Man kunne ikke både få tunesalat og æggesalat. Masser af skiver. Har dine elever klaret det flot på den første dag her? De har klaret det super godt. A small volcano in the middle of the ocean? I wonder what that looks like under the surface. And the answer to that is just beautiful. Har du fanget noget? Ja. Den store? Nej, men jeg så ham kraft dejligt med igen. Eller skyggen af ham. Hvem er sidsten? Den ved jeg efter ham. Må vi se fangsten? Okay. Ah, det er sgu da meget. Åh, det er så sejt ud. Jeg har bukket det. Hej, Mette. Hej, mor. Hej. Hej, Mette, mor. Okay, og så. Ja, kan jeg lige få en hestesko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Må vi så se, hvad det foregår her? Ja. Yeah.
Ja, så skal vi have en lille jingle måske. Gør jeg lige med en lille en. Dejligste multer. Jeg tror også, at de alle sammen har lidt mitogen narkose. Narkose. Det er helt fuldstændig pjattet. Når crewet ikke kan finde ud af at skaffe mad, så må kaptajnen jo. Fordi jeg var tilfreds med dig selv. Nej, men altså. Har jeg flot make-up på? Det er simpelthen flot. Kan du fortælle os, hvad vi har lavet de sidste 3 dage? Vi har sejlet en lille smule. Så har vi dykket, og vi har ligget for anker her i lige herude. Så det har været rigtig fedt, at vi både har prøvet at sejle, og vi har ligget for anker. Så har vi lavet lækker mad, og så har vi været ude og dykke på den her vulkan, der ligger om bag det. Det er noget for dig. Ja, det kan jeg rigtig godt lide. Hvad skal vi nu? Nu skal vi hjem og ligge. Hvor er hjem? Hjem, det er der, hvor vi bor. Det er i havnen i Ponte de Garda, og så skal vi have lavet de lækre cykelænder i morgen. Og så skal vi afsted. Jeg er helt alene hjemme lige nu. Michael og mig er ude og fange noget aftensmad. Michael er ude med harpunen, og mig er dinghy driver. Og alle resten af gæsterne er på en eller anden lava-hule-tur. Så jeg er helt alene hjemme på båden. Og jeg prøver ihærdigt at blive færdig med den næste videoblog, som I kan se lige her bagved. Ja, så det sidder jeg og hygger mig lidt med. Vi ligger her i havnen. Det er en ganske dejlig kontorplads. Jeg er faktisk ikke helt alene hjemme, fordi vi har faktisk nogle håndværkere gode. Måske kan I høre, at de larmer lidt. Vi er lige ved at få lavet cykelænder. Langt om længe. Det bliver bare mega nice. Jeg kan lige vise jer det. Vores fine nye cykler. Før havde vi wire. Nu er det helt fast. Det er lige vejen her. Har du fanget fisk i dag? Altid. Også i dag? Når jeg fisker. Den her, den blev skudt. Indgangshul her, udgangshul ud af munden. Hvor åben munden? Det er reddet, man må for af. Det er jo nødt til at skære den op. Der er 8.000 mark i her. Vietnamesiske forårsruller. Fresh fish is always a treat, but this turned out to be one hell of a feast. Sesamfrø. Is. Te. Hvidvin. Til mæs. Og hvis vi er heldige, er der også et glas til os. Tag lige et shot, der ikke er mærkeligt. Så sad der bare sådan to sjøløver og gaver der. Hvad er det, der foregår der? Monterer vores nye dykkerpose, som Marie har syet til os. Så i stedet for alt vores dykkergrej, det bare ligger spredt fra alle vinde. Som det gør nu. Så i stedet for at det ligger alle mulige steder, så man går og falder i det, og nødet falder i vandet, og man mister sine ting, og man ikke kan finde ud af, hvis der er vis og sådan noget. Så har man en pose hver, hvor man kan putte alt i. Ja. Fedt nok. Jeg gør bare lige sådan her. Fordi skærmen gik ud.
så i stedet for, så har man en pose hver, hvor man kan have sin BCD og regulator og dragt og det hele. Så man har styr på det. The welding projects was turning out to be a nightmare. They kept postponing the dates, and when they said they were going to show up, they almost never did. And to top it off, they didn't answer calls or texts. Unfortunately, we really needed the davits done. And we had also paid some money up front. So we tried to keep our cool, but push as much as possible. We all tried to make the best of the situation, and even though we would rather be cruising the islands, the crew tried to enjoy themselves as best they could. As we knew the departure date was moving closer, we began the preparations for our next sail. Så man tager alt det her. Kakkelakker? Nej. Så vægtoptimerer det også en lille smule. Ja. Så vi sejler hurtigt. Og vi har ikke så meget skrald. Det er rigtigt, ja. Vi har virkelig tænkt over at købe plastik og dåser. Nej, ikke. Og købe glas. Glas og dåser. Glas og dåser. Her er der sorte bønner. Vi er lige ved at gøre alt vores frugt og grønt klar til at komme ind på båden. Så det ligger lige og bader lidt i noget klorblanding og noget vand. Og så kommer det herover, og så bliver det lige skyllet lidt i rent vand, og så bliver det tørret af. Og så kommer det herned, og så kommer det ind på båden. Så det er lidt meget arbejde, men vi kan ikke lide kakkelakker. Altså, hvad jeg laver nu? Ja. Jeg har lige taget alt papiret af her, fordi at når man køber sådan nogle dåser, jeg ved ikke, om jeg tror ikke, vi har været alle sammen hjemme. Der er sådan noget papir her, så kan der sætte sig kakkelak-æg inde bag det. Og det vil vi ikke have. Vi vil helst ikke have kakkelakker ombord. Så vi har fjernet det, og vi vasker dem med noget klor. Nu kommer jeg til at skrive chili kom, Karen. Det er okay. så skriver vi lige ovenpå, hvad det er. Så i den her, der er chili kom, Karen. Der er simpelthen faldet af chili kom, Karen. Nej, det er chili kom, Karen. Kan du ikke sige kom, Karen. Chili kom, Karen. Kom, Karen. Hvad med Simon? Hvad laver han? Jeg flytter bare ting fra en pose over en anden pose, faktisk. Så det ligner, at jeg laver noget. Jeg sorterer jo. Det er fordi alt det, der ligger herovre, det er ikke blevet ordnet endnu. Det er det der. På den anden side skraldeposen. Ej, Maj, vi er slet ikke færdige. Frederik, skal det have været den foregår der? Jeg kigger lige om, de er gået i stykker, de er ikke. Det er rigtig lækker arbejde. Jamen, det var alt for godt til at være sandt, men det vidste vi jo godt. Men vi nåede lige at tro en lille smule på det alle sammen i dag, men måske er der en lille bitte chance for, at vi skal ud og sejle. Ja, det skulle vi ikke. Nej. Så nu må vi se. Nu skal vi hjem og lave en tegning og
finde ud af, hvor lang tid det så tager. Nu er Michael lige ved at prøve dagen, og det er lidt spændt for sig. Jeg bliver så træt. Det var næsten lige, vi var imod. Det var meget tæt på, vi skulle sejle. Det føltes lidt så. Ja. Noget lige sådan, som jeg godt vidste, at det var for godt til at sige. Noget jeg lige at tænke. Jeg prøvede lige at generere noget positiv energi i deres retning. Og hvor lang tid er det, de er gået over nu? De skulle være færdige. Vi holdt møde den 27. august. Og så sagde vi, at vi kunne være her en uge 10 dage til vi kunne at de kunne bruge en uge 10 dage. Så sagde de, okay, vi startede med sin uge, og så sagde de 10 dage, så sagde de, okay, nu er 10 dage. Og den, de 10 dage sluttede den 6. Og nu er det den 21. Yes. Og nu går der 3-4 dage, hvilket bare havde været rigtig fedt, hvis det havde været en tirsdag. Ja. Nu er det en onsdag, så nu er det sådan en weekend, og så ved man aldrig rigtig. Ja. Det er spændende. To be continued. Ej, nej, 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 det tør jeg ikke at se. Ej, det knækker jo. Ja, det duede så ikke. Fuck, hvad er det for? De helt nye dage, ved jeg. Hvordan er det her? Det er med håndkraft. Hvad siger I, der er sket? Nej, seriøst? What? Jeg har det på video. Du har det på video. Var vi bare begyndt at prøve at hejse? Jeg trak bare i hånden. I hånden? Ja, bare i hånden. Der er ikke været spil på eller noget som helst. I hånden? Mm-hmm. Tror du nogensinde, vi kommer fra? Nej, jeg kan slet ikke rumme alle de trælse irriterende følelser, jeg har med. Det var rigtig irriterende, da vi troede, at Davidene fungerede. Mm-hmm. Kan jeg slet ikke stave til, der er ikke noget irriterende der nu. Jeg hopper lige igen. Det er sådan en mega hård fin balance med, at man rigtig gerne bare vil give dem en mega skideball, og samtidig gerne vil have, at de fortsætter arbejdet og laver det ordentligt. Ikke? Jeg synes, I var rigtig gode. Det var svært at finde et niveau af surhed. Jeg synes, I gjorde det godt. Det var et godt niveau. Vi har fået en nabo. In the middle of all the madness and frustration, an Italian solo sailor pulled up beside us. And his crazy looking boat and kind face just couldn't help but to make us smile. Okay, hvad sker der? Hvor er vi? Vi er på havnen, og Gaston er i fuld gang med at skrubbe vandlinjen på båden. De er søde. Vi er lige kommet ind til båden. Nu ligger de nede i vandet der i gang. Ej, vi har bare verdens bedste gæster. Bedste gæster, altså. Fiskestykker som Askepot. Nej, man kan også skrabe med sådan en skraber. Jamen, vi var deroppe også. Prøv at se, hvor det hele. Prøv at se op der, hvor flot vidt der. Har dufter. Det er godt, jeg har solbriller på. Du er helt blændet. Ja. Ej, hvor er I søde. Er det ikke flot? Det er det hårdt? Er I ikke svømmefødder på? Nej. Det er nice at svømmefødder på. Det er emotion, jo. Det her er nice. Jeg måtte ikke komme ud og løbe, så det blev noget først ud af vandet. Nice. Så nu skal jeg svømme ind mod båden længe. Jeg må bare klappe den her vej helt. Det er også brugt. Ej, man skulle have to svar. Du er helt pro til den her vej. Up next, we have an epic start on our sail, catch a huge wahoo, and explore the beautiful island of Madeira.